Kom godt i gang med Libby hjemmefra. Download Libby by Overdrive fra App Store eller Google Play. Klik på Hej. Find dit bibliotek. Tryk på Skip og vælg bibliotekets navn. Tilføj dit lånekort. Vælg dit bibliotek på listen. Indtast dit lånenummer og PIN-kode. Vil du afgrænse til e-bøger og lydbøger? Klik på Collection. Vælg enten Books eller Audiobooks. Klik på et emne, du gerne vil have bøger indenfor. Find et materiale. Klik på Borrow i højre side. Klik på Borrow igen. Vælg, om du vil finde flere materialer eller starte med at læse. Vil du læse, så gå til Shelf. Klik på Open for at åbne bogen. Du er nu klar til at lytte. Når du er færdig med bogen, tryk på forsiden og hold inde. Vælg Return to Library for at aflevere bogen igen. God fornøjelse med Libby.